Det kommer ikke til at ske. Det gør jeg vel ikke. Ja, Og vi prøver heller ikke chat i en joint, hvor der er krudt i. Det er jo spild af chat. Ja, så der er jo ikke noget af det her. Sugen er lidt for dyrt til. Ja. Hvorfor skulle vi også sidde og suge på en joint? Hvis jeg kommer med jeg bliver helt tør i ligesom jeg ikke kan snakke. Jeg tør bliver. Er det det? Jeg synes, det var jeg, eller slap af. Jeg bliver helt tør af det. Hvad fanden med din shorts? Ej.